navn her, og i dag så er jeg i Tostrup, hvor at jeg er sammen med, vi fik aldrig Martin. Med Martin? Ja. Ja, og vi er i Seju, rigtigt sagt, er det? Seju. Seju, okay. Og kan du forklare, hvad det her det egentlig handler om? Seju, det er en forening til folk fra 18 plus, der er interesseret i japansk popkultur, primært anime manga. Ja, det er jo ikke så meget mere end det. Vi holder både nogle små og nogle store events. Vi fokuserer primært på to store events årligt. Der er weekend-events, og så laver vi nogle små events imellem. Blandt andet som det, vi laver i dag, som så er bare café noget med karaoke og mails og bottlers. Ja, og hvad inspirerede jer til at lave det her? Vi var en gruppe for det daværende, det ved jeg ikke, om du var med til, det daværende krafttræk, da det desværre sluttede ned. Ja, København sagde jeg med. Der var vi en gruppe, der satte os sammen og begyndte at diskutere, at vi syntes ikke, at det var ærgerligt, og der ville komme et tag på det, og så begyndte vi at diskutere idéer og sådan noget, fordi vi syntes, der skulle være noget, men vi syntes også, der skulle være noget anderledes. Og så var der jo som der altid er foreninger nogle afstemninger om noget forskelligt, og tingene faldt så på et 18 plus event, hvor vi laver frirum for den her ældre generation, der stadig er, eller der er interesseret i det her, eller for den sags skyld, der nyligt er blevet introduceret til, der har en interesse for det. Ja, okay. Hvornår er det i starten med det her? I forhold til, hvor gammel foreningen er, så er det over et år siden. I forhold til, hvornår vi startede, er det over to år siden. Vi havde et år, hvor der ikke rigtig kom den store fart på. Det var mere noget, hvor vi sad kort sammen og snakkede, og så var det hyggeaften og sådan noget. Og så tog den, efter vi mistede en stor del af vores arrangører, så lige pludselig så tog det fart. Og der var flere, der var af med tiden, og vi er nede på 7 eller 6 stykker, men vi skal have en 7 af, fordi vi vil gerne have en lige antal i forhold til afslutningen. Ja, det er god mening. Når nu siger jeg, at nogen af jer fra KAF allerede i forvejen? Jeg var fra KAF et år, altså lidt over et år før. Halvandet år har jeg været, var jeg i KAF inden i holdet, og vi er tre af os, der var i KAF. To af dem var der først, eller var der for kun kort tid, og jeg var der i halvandet år. Langt og langt, men jeg havde erfaringer med fra det. De andre, de havde i det, eller nej, vi er faktisk kun to fra KAF. Vores tidligere formand, han rykkede ud af hensyn til arbejde og skyldekang. Det skal jo ikke påvirke det til i livet, så han valgte at sige, at der var ikke tid til det. Det er også fair nok. Ja. En af de ting, jeg altid tænker på, når man går ind til sådan noget her, det er sådan noget med den her målgruppe. Nu siger jeg, at det er en plus folk, og nu ligger det her i Tostrup, så min tanke er om, om det er et godt placering for jer, tænker I det? I forhold til, der går forskellige historier og rygter om forskellige foreninger om økonomi og sådan noget. I forhold til den økonomiske gevinst for at være, eller for at finde et sted, hvor vi kan være, i forhold til, hvor mange vi ikke eller vi regnede med at få, og hvor mange vi har fået, så er det en god placering, og vi har prøvet på at ligge et sted, hvor folk kan komme til, selv hvis de kommer langvejs frem med tog, fordi stationen ligger jo praktisk talt lige siden af. Så generelt, vi mener, at placeringen er ret god, men det, der er selvfølgelig også tænkt økonomi, fordi økonomi er det, der dræber, eller sådan alle de ting, der kvæler mange foreninger, og det vil vi være meget ops på. Vi vil ikke havne i samme båd, så vil vi hellere ligge lidt væk fra København, og så spare de penge på. Og det er jo sådan set fedt nok, altså, at I har lavet det her. I nu tænker jeg også, at der er jo forskellige conventions, som J-pop og Genki, også nogle i Jylland, f.eks. Koyo. Har I overvejet måske at reklamere lidt for det måske også? Sidste gang vi lavede det, der kom det meget bag på os. Det var cirka en måned inden vi fik lavet aftaler med os, fordi der skulle være fart på, og det var ret stressende, og vi prøvede virkelig på at få sat noget reklamering, eller vi prøvede så godt vi kunne på den måde at få gjort de ting, vi kunne. Men når man skal skaffe sovesal, det kræver visse tilladelser, når man skal finde forskellige, eller når man skal have sat events op, når man skal finde præmier og sponsorater og sådan noget. Det er altså ikke det nemmeste arbejde. Nej, det kan jeg godt sige. Så vi har gjort, hvad vi kunne reklamationsmæssigt, men vi har fået en hjemmeside, der hedder seka.dk. Okay. Og vi tager os til Genki her, når det kommer. Næste uge tager vi til Genki og sætter os i en bod og reklamerer for det der, så folk kan få et indblik i det og fortælle om hjemmesiden og sådan noget. Vores hjemmeside er først lige kommet på benene, så man skal ikke forvente det. Mest perfekte, men vi har noget om os, vi har nogle kontaktoplysninger og sådan noget. Vi har bare noget galleri. Vi har prøvet at få sat en del til ind, og vi prøver på at få færdiggjort den så hurtigt som muligt. Men vi har kastet noget ind, så vi har den. Altså, vi har fået samlet til en hjemmeside, en hjemmeside, der giver et fint lille overblik til at starte med. Sådan, så vi har noget til gengæld, vi kan henvise folk til, og så kommer vi med login og forum eller nyheder
sådan noget regner vi med at komme på senere. Okay. Vi har en i foreningen, der arbejder med hjemmesiden, men ikke rigtig har andet ud over det i foreningen og sådan noget. Okay. Hvis nu vi kunne forestille os i fremtiden, at det er blevet populært, fordi det her er jo det eneste sted, hvor det umiddelbart har alle de her ting her. Ja. Så jeg kan godt forestille mig, at det bliver rimelig populært i Sjælland. Min tanke er, at har I nogle planer for i fremtiden, hvis der skulle komme flere folk? Hvad der kunne komme til at ske af forskellige begivenheder? Nu er, har I jo karaoke, som vi snakker om det før. Så min tanke er, om der kunne være noget flere ting, i det I kunne have i benene. Jamen, vi har bestemt nogle forskellige ting, vi sidder og overvejer. Vi har haft en masse gode forslag fra folk og vores arrangører i foreningen, men det der også er, det er, at vi tænker på, hvor lang tid, eller hvor meget tid kræver det at lave for os, hvor meget kommer det til at koste, og hvor mange vil, det trække til. Ja. Så der er nogle overvejelser, vi gør os, ligesom man normalt vil gøre en virksomhed og andet, så overvejer vi også i foreningen, fordi med 23 deltager til et weekendsarrangement er det ikke det store, så vi er også nødt til for tiden at vælge de arrangementer, som vi tror er størst tiltrækningskraft i. Men vi har heller ikke den største økonomi, så vi er også nødt til at tænke budget. Og tidsmæssigt, nogen har mere tid end andre. Blandt andet skal jeg starte praktik snart, så min tid kommer ikke til at være den højeste, så jeg er nødt til at spille det, jeg har ud og arbejde med på de forskellige tider. Eller på de forskellige tider, jeg har. Så vi tænker meget over, hvordan det er, og det er også derfor, at det der tager lang tid, det venter vi lang tid med at lave, fordi så har vi mere tid til at planlægge det. Jamen, jeg har ikke flere spørgsmål, men jeg ved ikke, om du har nogle tanker eller interesser, du vil snakke lidt omkring, som kunne være interessant for Sergio eller Sergio. Jamen, altså generelt, så vil vi bare sige, at vi prøver på at holde det roligt og afslappet og hyggeligt. Vi prøver på at skabe den stemning, der var i CAF for 18+. Altså generelt, det er fy for nogen at sige, at man siger det her, men det er egentlig det, vi prøver lidt efter. Vi prøver på at lave lidt mere frirum og prøver på at lave lidt mere fællesskab. End at kun at skabe hygge. Vi prøver også på at skabe noget fællesskab på rundt. Selv at snakke med folk og sådan, altså er på hele tiden. Jeg er i hvert fald en del på, og folk synes nogle gange, at jeg virker stresset, det er så meget rundt, men det er jo, jeg vil bare gerne have, det går godt, jeg vil bare gerne have, hvordan det føles. Og ja, man kan være stresset, når det bliver lukket ned, men der tager man bare en dyb indånding og tager det derfra. Altså. Og udover det, så er det også, at når vi har sådan nogle her arrangementer, specielt det store, vi prøver på at gøre sådan, så der er tid til, at alle kan nå alt. Vi har fået feedback fra det store arrangement på, at folk ville gerne have, at der var en times intervaller en gang imellem, hvor folk kunne gå ud og spise. Og vi har så prøvet at planlægge sådan, så vi har en time om fredagen til aftensmad, en time til frokost og en time om eller til aftensmad lørdag, og så en time, og så regner vi med, at søndag der har de spist, og så kan de godt lige holde sig til, de lukker nogle 4 timer. Men vi har prøvet at gøre sådan, så der lige er de her intervaller, hvor folk kan spise på, og så er der ellers sådan, så alle vores aktiviteter ligger i rækkefølge. Så hvis du vil nå det hele, kan du nå det hele. Det er ikke alle, der vil nå det hele, men vi har gjort det sådan, så der er ikke noget. Altså, så det er overpakket, ligesom Genki og J-pop nogle gange kan virke til at være, hvor to arrangementer, du rigtig gerne vil, ligger samtidig. Det har vi prøvet på at undgå. Okay, fedt nok. Jamen, jeg vil gerne sige tak fordi, at jeg måtte interviewe dig, og så håber jeg også, at I kommer til at få succes med det her. Jo, tak. Jamen, jeg synes, det er interessant. Altså, jeg håber, at folk vil tjekke ud, og selvfølgelig kunne der linke ned i beskrivelsen til alle de her, ting. Jeg vil sige, den største information, du får, det er fra vores Facebook-side lige for tiden. Jeg skal nok komme med på hjemmesiden, men Facebook kan jeg nok holde mig til, for jeres vedkommende. Ja, selvfølgelig. Information. Vi har også noget, der hedder Sage Weekly på det, hvor en af vores arrangører lige laver lille opslag om, hvad der sker ude i verden omkring animes, mangas eller andet ting, hvor vi lige laver nogle små opslag om det. Okay. Så det er også værd, hvis det bare er det, man er interesseret i, er det også lige værd at følge siden for det. Yes. Jamen, jeg har ikke mere at sige. Tak fordi, at jeg var snakket med dig.